Der er ikke sparet op, ikke så meget som både 25 øre til at bygge et nyt rensningsanlæg, selvom man helt tilbage fra 2016 besluttede, at der skulle bygges nyt rensningsanlæg her i Sønderborg Kommune. Og dengang vurderede man, at det ville koste 300 millioner. Da Tom blev formand for snart 6 år siden, der vurderede man 550-600 millioner. Da jeg blev formand for omkring 2 år siden, tror jeg, vi var op omkring 750 millioner. Og det vi siger nu, det er, at vi skal regne med 900 millioner som forbrugere og kunder i Sønderborg Kommune. Og så skal vi ydermere lægge 400 millioner kroner af, sådan at vi også kan tage højde for de skærpede miljøkrav, der kommer over de næste år. Og det lægger vi jo egentlig åbent frem, fordi vi siger, at det er vigtigt, at vi får en åben dialog om, at det er ikke gratis at skulle være mere miljø- og klimabevidste. Fordi vi skal også bidrage positivt til vores havmiljø, og vi skal rense vores spildevand meget, meget bedre. Vi kan bare se på, hvor dårligt både Lillebælt og Flensborg Fjord og Alsund har det. Og det kommer til at koste flere penge at rense bedre. Så den proces, der går i gang nu, handler jo i sidste ende også om, hvad vil vi være bekendt og overlade af miljøaftryk for vores børn og vores børnebørn.